skal spille Minecraft på Hunger Games. Nå, jeg er lidt forkølet. Nå, lad os bare gå ind. I serveren. Ja, det er rigtig fedt, at jeg nu kan begynde at lave Minecraft-videoer. Det kunne jeg ikke før, fordi at der duede mit, hvad hedder det, så lige numbercheck. Der duede mit fraps, ikke? Og så havde jeg ikke, så jeg vidste godt indstillingerne, jeg havde købt og betalt fraps. Og sådan noget, men jeg vidste ikke, hvordan det var, at man, hvad er det nu, det hedder, afspille en video, eller afspille optaget. Og så var der sådan en genial dreng på YouTube, jeg lige så på min kanal, og han vidste det så. Og så jeg lige hans video. Det er så jeg kan huske, hvad han hedder nu. Ja. Nå, nu skal det have noget sammen det her. Det var rigtig fedt, der vil komme rigtig mange episoder af det her Minecraft. Det håber jeg slet ikke forstår. Nej, det er i hvert fald bare virkelig fedt. Jeg får det til at du. Og jo, der kommer nok mange episoder. Og det gør der. Det er jo bare, de er blevet glade. Eller også fordi, det må være fedt for jer at sidde og se på en skærm, der er fuld, i stedet for, at hvor der er sorte kanter og sådan noget. Det er nok heller ikke lige så fedt for jer. Wow, hvad med det? Hvordan er det? Måske hvis vi er heldige lige nu. Og hvor træsvær. Nå, det kan vi godt. Jeg tror endda vi når mere. Yeah! Det er dejligt. Jeg har da i hvert fald tykket mursten om det. Okay, har de noget på sig? Nej, det har de ikke. Tak for det, kammerat. Yes, tak for det der. Okay, det går faktisk godt for mig lige nu. Det er really good. Jeg spiser lige min bøf. I må altså undskylde, hvis jeg kommer til at hoste lidt meget med den her optagelse. Jeg var ved at blive lidt forkølet. Jo. Det var jeg sagde måske. Men I'm the king of the top of det her bjerg. Det er jo godt det der. Okay, den kommer vi helt. Nyhederne så du har godt musik, fedt musik. Hvorfor nu? Træner. Og der skal vi nå. Skadestenen i hver tilfælde.
2, 3, og så har man et træ, eller et stensvær. Okay, nu laver vi lige hurtigt stiv ting, det kan jeg godt lide, men sådan lige bare har det lidt. Så går vi videre. Jeg har en fornemmelse af, at jeg snart dør. Jeg ved ikke hvorfor. Okay. Nej, jeg vil ikke ned i min dør. Det skal jo blive klogt, hvis jeg lavede en hot alligevel. Det var godt, hvis jeg fandt nogle svampe. I was thinking about the river. Så er vi parat to that. Okay, nu kan det være godt, hvis jeg lige fandt noget. Det var meget. Nej, jeg skal få mig her til en ovn. Så er der 11 stykker til okay, 13 stykker, så har vi i hvert fald. Hvorfor er der ingen af dem? Kør. Kør for helvede. Nej. Kun én ko. Nu finder vi sol. Der er bare mig, eller er der? Okay, der er faktisk ikke så mange tilbage igen. Hvad? Sagt. Grise! Kom med dem! Ja. Nej. Jeg har lige klar op med det. Grunden til at jeg ikke lige løber, det er bare fordi, at så mister man ikke så meget med. Er det også noget? Okay, det er der. Nu fanden har bare smidt en svampestøvle. Der er i hvert fald en person der. Og jeg nakker ham. Jeg har ikke en skid. Vil jeg gerne ind. Hvad læg? Hvad sker der? Hvad sker der her? Hvad? Okay. Nu kan jeg ikke dræbe ham. Okay, det der, det er læg. Og hvad? Hvorfor fanden har han droppet af sin svampestue? Hvorfor kan jeg ikke dræbe ham her? Okay, skal jeg lige have mad. Nu er jeg i hvert fald nok mad til at klare mig resten, men nu kan de også lige gøre noget. Jeg er ikke sikker.
Lortesvin. Yes! Fuck, jeg er god. Kæft, det går godt. Kæft, det kører for mig lige nu. Det vil jeg sgu sige. Men ja, det er også lidt. Jeg synes lige skal skrive beskrivelsen, om det ikke er også lidt sjovt, for jeg har så set, når det er en, der spiller, som kommer langt. Okay. Det synes jeg i hvert fald, når jeg ser. Så synes jeg, det skal være nogen, der går i sådan en finale, hvor der er 2 tilbage, og så henter den ene. Okay, det kører faktisk overraskende godt for mig. Men jeg tror, der er nogen, der har regnet, og det kunne ikke være så godt for mig. Nej, nu begynder det at blive net. Så kommer der zombier. Nej, nu går jeg går i ren. Nu skal jeg bare lyve. Det er lige sjovt, hvis du ikke kan. Nå, det er jo nok lyn, der har slået ud. Det er til at gå i livet. Og jeg undskylder frygteligt for min hoste. Det kan jeg ikke gøre for. Det skal gå der. Kæder lige nu. Måske er de alle sammen til at spawn. Yes, nu er der en mentor. Team sammen. Den ene er død. Nej. Jeg tror faktisk, det kommer op. Men stop. Målet er bare. Okay, det fandt jeg så ud af meget hurtigt. Man kan godt komme op her. Okay, han har fuld eje nu. Run! Fuck! Run! Go! Fuck no crap. Okay, jeg skal i hvert fald begynde at eje. Okay, så er der en mere. Fuck. Fuck, det er creepy.
meget, hvis jeg skal kunne forklare det. Jeg så ikke rigtigt. Fuck, løb, kom nu! De kommer! Fuck! Løb! Jeg vil ikke dø. I kan ikke snart slå mig. Nej, jeg dør. Jeg dør. Jeg dør. Ja. Okay, YouTube. Det var jeg sgu ikke lige forberedt på. Ja. Nå, men tak fordi I gad at se med. Vi ses i YouTube. Hej hej.